Medierne er meget vigtige for alle borgere. Hvis du for eksempel er handicappet, så er det meget vigtigt at debattere, hvad vilkårene er for din dagligdag. Hvis det ikke bliver snakket om, at du aldrig får hjemmehjælp, eller din støtte er væk hver anden dag, så bliver forholdene ikke i orden. Så det er sådan nogle ting, vi tager op til dagsordenen.